Er der mange, der skriver til dig? Ja. Mine damer og herrer, det her det er min ekskæreste. Vi var kærester i 5. klasse, så slap lige af. Men I forstår ideen. 6. Var det 6? Ja, det er sådan, det er. Er der ikke mange fyre, der skriver til dig? Der er et par stykker. Okay, spændende. Jeg er lidt nysgerrig på, hvad fyre skriver til Monique primært på Instagram. Jeg har egentlig haft slettet diverse dating-apps, men Jeppe har bedt mig om for at lade content og hente dem ned igen. Så vi skal se dine gamle beskeder. Skal se, hvad skriver fyre til dig? Tak. Hvad skal vi starte med? Vi starter med Instagram. Monique har været med i nogle videoer nu her, og hun har fået lidt følgere på Instagram, og så er der nogle af jer derude, der har skrevet til hende, og de er fucking sjove, de beskeder. Dem skal vi se i dag. Vi kører. Du får sikkert det her at vide dagligt, men du er uden tvivl noget af det smukkeste. Du har ikke svaret. Nej. Dagligt, mand. Men jeg synes, at det er en rigtig god besked. Altså sådan, hvis det var en person, som jeg tænkte skulle svares, så havde jeg svaret på den. Okay. Ja. Hej Monique, har du en PayPal eller lignende, hvor jeg kan sende lidt til? Du er pisse smuk. Har du fået det ved før? Ja, der er mange, der skriver det. Men altså, sådan nogle gange, så tror jeg, at de er sådan lidt fake. Men ham der, tror jeg faktisk bare har lyst til at overføre lidt. Jamen hvorfor? Over at du kan tjene penge som pige på ingenting. Sådan en der burde man jo faktisk bare på at være sådan, ja. Gør det. Sådan en besked har du også fået. Det må du rømme. Og i dag med blue checkmark her. Ham er, han er verificeret. Hey, how are you doing? Jeg kan selvfølgelig ikke vise, om det er. Det ville være lidt tavligt. Yeah. Der har du heller ikke svaret. Fuck, hvor er der mange, der skriver til dig, mand. Damn, you're so cute, but look like trouble. Hope you don't mind me jumping in your DM. Are you that girl from the movie? Der er en, der har inviteret dig på paddeltennis her. 90% af alle beskeder her, det er bare nogen, der skriver, at du er dejlig. Altså. Yes! Der er mange, der også nævner dig. Yeah. Fuck, du er pæn. Med venlig hilsen. Average Jeppe Ølgaard. Vi var skud ud, mand. Vi kører. Han er den sjoveste. Nej, han er så sjov, ham der. Han er voldsom. Kan du svare? Hvad med mig? What about giving something to me? Glem lige Jeppe at komme herover. Altså, han er direkte. Jeppe har ramt jackpot. Det er synd, du ikke vil svare, selvom du har set min besked, skat. For fræk til Jeppe. For fræk til Jeppe. Det er så der bare. Uden mig, du er for fræk til Jeppe. Nej, må jeg være din gave? Du kan svare nu, så aften kan du ikke det. Du han giver ikke op. Han giver ikke op. Nej, altså 10 ud af 10 for effort. Ja. Hvorfor skal han køre mig over? Ja. Altså, vi er bare venner. Altså, det er fint nok for os. Du skriver bare. Okay, må jeg spørge noget? Hvad er den dårligste besked at skrive til en pige? For jeg tænker, der er mange derude, der kigger med, som der måske gerne vil vide, hvad det er, I skal skrive til en pige. Altså, der er mange, som bare skriver sådan noget, fuck du fræk. Det kan jeg ikke bruge til noget. Altså, det giver mig minus. Hvad med hej? Hej? Det er endnu værre. Okay, hvis han er din type, og du bare tænker, mumsede. Vil du svare ham så, hvis jeg svarer hej? Hvis han kun skrev hej? Ja. Altså, jeg vil sige... Det er nej, super. Lad mig skrive hej til piger. Det er åbenbart dumt, altså. Hvis Justin skrev hej, så havde du nok skrevet hej. Bottom line, han skriver, jeg ved ikke, om 29 er for ung ifølge dig. Nej, så skal du helst være. Okay. Hvad er det yngste? Jeg vil aldrig gå under min egen alder. Jeg er 24. Okay. Hvad er det ældste så, hvis jeg må spørge om det? Det ældste? Ja. Det ældste, jeg har datet, eller det ældste, jeg... Det ældste, du kan finde på. 36, tror jeg. Okay, det kunne være din far, mand. Nej, det kunne han jo ikke. Jamen, altså, alle skriver jo bare det samme til dig hele tiden, jo. Vi kører på Tinder. Er det ikke sjovere? Så der er en, der skriver, ved du, om du ligner? Du skriver bare, hvem? Han har ikke svaret. Du blev ghostet af en fyr. Nej, jeg var det sgu. Det gjorde du. Nej, fordi, okay, til mit forsvar har jeg svaret, hvem, efter vi aftalte den her video. Nå, fair nok. Yeah. Der er også en god en her. Hej, hvad laver du? Der skulle man jo bare have en match, ikke? Mine damer og herrer, jeg tror, jeg har et rigtig, rigtig godt match til Monique. Han er lige herinde. Vi gør en hilse på ham. Hvad så, bro? Sker der flatte? Hvad så, man? Har du det godt? Stille og roligt. Hvad så? Er du rør? Leopard. Det er leopard, okay. Møj random, han står med en leopard i hånden. Hvad så, har du brug, eller hvad? Ja, kom ind og kig lidt. Vil du have en lille rundvisning? Jeg vil gerne have en rundvisning. Du bruger for min flot. Er du okay, kameramand? Jeg stoler ikke helt på din kameramand, skal være lidt. Men han er god nok, han er god nok. Ser ordentligt fishy ud. Jeg ser ham der kameramand, jeg ser, der er noget fishy over ham, flot. Sådan, han står der røster fucking meget. Kig den her, leopard! Den er ikke stilet! Du er meget glad for dyr, bro. Jeg har fucking mange dyr, det er fordi, jeg selv er et dyr. Du ved, når man spiller så meget, som jeg gør, så bliver man nødt til at, du ved, pengene er et bytte for mig. Står okay, du? Okay. Står du, flotte? Fratte.
Hvad? Fratte? Aner ikke, hvad det er. Når jeg ligesom er inde og lægge penge på rød, så rød, det er ligesom en tyr. Spiller du meget, bro? Spiller fucking meget. Hvordan tror du, jeg er så rig? Hvordan tror du, jeg er råd til den her? Success doesn't come to you, you go to it. Det betyder, at casinoet ikke kommer til dig. Vi går rundt i huset, og jeg kan bare se på de andre. De er imponeret. Fratte, de var imponeret. Han der Jeppe, han er sådan der halvmundlam. Han har aldrig set noget lignende. Ligner fucking Drakes lejlighed. Det er så sygt. Det er også det, jeg har tatoveret herover. Fuck bitches, get money. Det der fratte, hvad betyder det? Det betyder bror. Det betyder bror? Ja, okay, italiensk. Far. Italienske flag, der farverne symboliserer fucking meget gambling, forstår du? Fratte, inden vi går videre. Jeg har ikke gave til det. Skimask. Jeg bliver nødt til at give min hue på. Det der ansigt, det går ikke. Jamen, han må til at tage en elefanthue på, og jeg siger ikke nej. Jeg føler, det er sådan lidt uhøfligt. Rigtig godt, fratte. Et godt råd, jeg vil give til ungdommen derude, så er det at gå ind og spille og gamble. Så jeres forældre ikke skal krasse med, I fucking fattige. Vil du høre lidt om min arbejdsdag, fratte? Jeg kommer. Så ringer jeg rundt til folk til at sidde her og spille. Du ved, snakker lidt med dem, hører, nå ja, de forældre slået op, og sådan der, får jeg dem til at spille, forstår du? Hvis du har en lortefamilie, eller sådan, du ved, din mor er ordentlig whack, selvfølgelig gå ud og spille lidt med dig, så du kan få det godt, jo. Ærligt, for der bliver jeg ordentligt glad for, at du er kommet i dag. Og jeg ved jo, jeg har set dig fucking meget, sådan, eller jeg har set dig lidt, og sådan fundet ud af, at du sådan der, du er tryllekunstner. Ja, jeg har tryllet lidt. Jeg har lyst til, at jeg viser dig en lille kort ting. Kan du også trylle, eller hvad? Ja, fucking god. Vi spiller blackjack. Er du med på den? Er det et trylletrik, bro? Det er et trick, fordi der sker magi i rummet, når vi spiller blackjack. Så vil han lige pludselig spille blackjack? Jeg tænker, vi bare spiller om fem lapper, fem laks. Det er lidt random. Det er første gang, vi møder hinanden, sådan om 5.000 kroner. Det er ret hæftigt. 5.000? Ja, 5.000. Tør du ikke, eller hvad? Jo. Jeg trækker. Kom med det. Du trækker. Jeg er så varm til blackjack. Jeg er så varm! Blackjack! Bitch! Skylder 5.000 nu. Det er gambling, bro, mand. Så jeg tænker, hvis vi spiller den om igen. Så nu spiller vi om 10.000. Det er nøjeren, han prøver at få mig til at gamble videre. Men altså prøv, jeg ved bedre end det. Jeg kender godt konsekvenserne af at gamble. Og jeg ved, huset vinder altid. Altså, hvis vi tager et spil igen. Jeg går. Jo, fratte. Jamen, det, jeg fik det lidt dårligt, bro. Fratte, du vinder ikke, hvis du taber. Jo, fra den gik med min hue. Monique og den ene armede vil ikke være et godt match. Det kan jeg bare mærke. Jeg tror, han er alt for meget til en. Altså, wow. Okay, hvad er den bedste besked at skrive til en pige? Hjælp viewers derude. God samtale starter. Jeg tror, hvis jeg synes, at du ser dejlig ud, så er det næsten ligegyldigt, hvad man skriver. Altså, når jeg ser din DM's, ikke? Alle skriver det samme til dig. Du er dejlig, du er smuk, bla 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 bla. Yeah. Hvis en fyr skriver, så ender han jo bare ligesom alle de andre. Altså sådan, kan du følge mig? Ja, så må man jo gøre noget ekstra. Sende nogle blomster. Har du nogensinde skrevet til en fyr? Nej. Nej. Nej, det har jeg aldrig. Hvor fucking nemt piger har det. Det er så sygt, mand. Nej, det er jeg tror, det er sådan et rent princip. Hvorfor? Det ved jeg godt lige at blive håndet lidt. Nej, sådan er det selvfølgelig ikke for alle piger, men sådan har jeg det bare personligt, at jeg kunne bare ikke finde på at skrive til en fyr først. Okay. Jeg tror, jeg vil prøve at starte en samtale så hurtigt som muligt, så det ikke bare bliver sådan noget hej. Hvis du har skrevet til en pige, og så hun så endelig har svaret dig, så lad være med at køre for meget samtale ind over det. Altså sådan, så få den bare hurtigt home safe og hør om, altså invitere hende ud. Lad være med at skrive i 10 dage. Igen personligt, der er også sikkert også nogle piger, som rigtig gerne vil skrive i 2 uger. Ja. Det er godt. Altså, jeg tror, du hjælper mange derude. Det tror jeg, altså, det synes jeg er nice, ja. når de tør. Okay. Jeg føler bare, at man skal undgå at skrive de ting, som alle andre skriver. Ja, eller ja, med dit udseende, det. Eller andet med hej. Kan du ja, mig? Ja, ja. Altså, alle skriver det samme til dig jo. Altså, sådan, du er sød. Der er en her. Hey. Der må være noget fransk over det, og ikke kun skønheden da. Hey, det var totalt forkert gættet. Den er simpelthen for random. Den er totalt forkert gættet. Prøv lige at skrive i kommentarfeltet. Hvor tror du, Monique hun er fra? Hun er kun halv dansk jo. Ej, det er faktisk lidt sjovt. Ja, oh god, Monique. Den her, ikke også? Den kan ikke blive tørre. Hey you, du skriver. Hey, så skriver han. How are you? Altså, det er jo bare en muff-samtale, det der jo. Ja. Yeah. Hvis du er min lektier, vil jeg lave dig hele natten. Hvorfor sidder man og skriver det og tænker, at det her er en god idé at sende? Ham her, han kommer altså med et scoretræk. Hej Monique, er du magiker? For hver gang jeg ser på det billede, forsvinder alle mine andre matches. Den er sgu da fed nok. Ja, men det tror jeg også er sådan en, hvor man har siddet med gutterne og været sådan, hvad har virket for jer? Jeg har smidt den her sted, det var 10, der har svaret på. I har fandme skrevet meget, et eller andet med nogle øl. Så skriver han, lad os tage den denne uge, så skriver du, det lød hyggeligt. Hvad med tirsdag? Så svarer du ikke. Fuck, det er tageligt, mand. Ja. Hey, planer om at tage ud i aften. Den er der rigtig mange, der prøver, ikke? Ja. Ja, fordi så er det klart, så er det nemmere at møde en i byen. Men jeg synes ikke, det udviser særlig meget sådan selvsikkerhed. Nej. Nej, hvis du har lyst til at møde mig første gang på en klub, ved vi godt, hvad du er ude efter. Er jeg klar, hvis jeg tænker noget om den her besked? Jeg er meget stor af farven pink, særligt når man er tan. Hvad? Han er meget stor for... Af fan pink? Eller af farven pink? Jamen, det er fordi, jeg har en pink top på et af de billeder, jeg har der. Okay, wow.
Wow. Vi kan videre. Vil du komme, hvad jeg troede? Ja. Er du ude at fejre det torsdag, eller er du bare derhjemme og chiller? Fuck, den er fed, mand. Også at det er torsdag. Hey Monique, smuk navn til en smuk pige med god kulør. Hvor er du fra, siden du har sådan en laberkulør? Han er meget vild med din hudfarve, kan jeg mærke. Altså, er du sunshine, så brun er du ikke, bare lige gør sådan her. Altså, jeg er brunere end dig, ikke? Altså, jeg er jo kun 75% dansk. Så prøv lige at gætte her en kommentar for, hvor du tror, jeg er fra, udover Danmark. Jeg har et spørgsmål. Mm? Inden på Tinder, der skal man have nogle billeder. Hvad er det værste billede, man kan have? Eller hvad er de værste billeder, man kan have? Hvis dit første billede er af dig selv i overkrop træningscenteret, det skal du lade være med. Jeg kan heller ikke have, når folk laver sådan nogle half faces med sådan en filter på. Og det er typisk også de fyre, som sådan har en rigtig lang beskrivelse af dem selv. Sådan en rigtig salgstale. Og så har jeg en. Jeg ved, hvad du skal til at sige nu. Ja, fordi den kommer nok til at støde. Dejligt. Det gør den. Fiskebilleder. Hvad er problemet i det? Jeg forstår det stadig. Jeg ved ikke, hvad der er ved det. Jeg kan det ikke. Jeg kan det ikke. Sådan et billede, hvor man lige har fanget sådan en kæmpe fisk. Du er så stolt af den her fisk. Det er det største, du har opnået i dit liv. Du har fanget verdens største torsk. Hvorfor skal du sige torsk, mand? Er det ikke en kæmpe fisk? Jo, men jeg har lige haft et billede af en torsk. Og på Insta. Ja, og jeg skrev også til dig, Jeppe. Nej, stop. Ja, hun gjorde det. Det var fucking tavlet. Du skal jo slette det med det samme. Det er fucking pinligt for dig. Jeg synes, det var fucking fedt. Jeg er lige fucking torsk. Så du stolt af den? Ja, og jeg kunne godt se, du var stolt af den. Og det kunne alle se. Jeg ved ikke, hvorfor at det åbenbart er mega kikset. Jeg ved ikke, om der er andre end mig, der har det sådan. Det ved jeg, der er. Det ved jeg, der er, for jeg har hørt det flere gange. Vi kører til den app, du brugte mest dengang. Det er Hinge. Ja. Jeg kaster mig ikke under bussen, men jeg tror, at de fleste af os kender ham her. Jeg siger ikke, hvad han hedder. Det vil være tavlet. Nu sidder jeg det bare. Han skulle sidde, det er ham, der det er ikke mig. Men hold nu kæft, du har flot hår og også flot for resten. Jamen tusind tak da. Den er sjov nok, den her. Får man et skattekort, eller skal man selv finde vej? Den må du selv klare. Du er meget kold, det er du virkelig. Måske det er derfor, jeg ikke har en kæreste. Ja. Okay, der er en, der skriver her. Sikke et dejligt match for morgenstunden. Du ser virkelig sød ud, Monique. Og kæft, en behagelig besked. Ja, han skrev så sød ud. Ja, og du svarer bare ikke på den? Nej. Piger, ikke også? I er så fucking kolde, mand. Det er så sygt. Jeg synes, det er sødt, du ikke svarer dem. Det mener jeg. Jeg synes, jeg får det sådan helt dårligt på deres vegne. Den her forstår ikke, hvorfor du ikke svarer på. For du vil gerne have de korte kontante. Han skriver, hej Moniksen. Vil du med ud og gå en tur, aftentur senere, hvis jeg giver en sodavand? Det er fordi, jeg grinede over, at han tilbød mig en sodavand. Det er da også fedt. Emoji, emoji. Få en god start på ugen. Det bliver ikke tørre, der. Nej, du er ligeglad med min uge. Ja, fuldstændig. Altså, du giver ikke to fucks på, hvad jeg skal lave den her uge. Men det er bare det, jeg mener. Hvad er en god samtale starter så? Ja, men altså. Du giver ikke noget svar her. Du hjælper os ikke, altså. Nej, det gør jeg ikke. Nej. Men det er fordi, at der ikke rigtig er nogen god samtale starter. Nej. Vel? Det er pisse, jeg ikke havde hver gang. Det er lort. Ja, jeg synes, det er sjovt, når nogen sådan, nogen stiller et reelt spørgsmål. Det er der også mange, der gør. Ej, hvor er han klar. På de profil derinde, der står der, at date mig er, som at gå på skattejagt, udfordrende, but worth it. Så er der en, der skriver, what kind of treasure is it at the end of the hunt? Øj, den er gris. Øj, den er gris, mand. Er du sådan. Hvis jeg forstår den ret, det kan også godt bare være. Det kan også være, at den er virkelig uskyldig. Det kan sagtens, men det lyder ikke uskyldig. Du har faktisk haren her. Det synes jeg er rimelig sygt. Hey Monique, du ser meget godt ud. Kunne du tænke dig at smage min lasagne? Haha. Hej Mads, tusind tak. Hvor god er den fra 1-10? Det var så lidt. Altså, den er jo klar en 10, det må jeg bare sige. Er der vin til? Okay, du giver også lidt her. Du giver også lidt her. Det gør du lidt. Åh, det har været en kedelig aften. Ej, hvor er det fucking tavligt sagt. Det vil da helt sikkert være, jeg er fristende. Lyder faktisk rigtig hyggeligt. Men skal vi så ikke snuppe en drink første sted? Det er også sygt at invitere på lasagne direkte. Altså sådan. Jeg synes, det er frisk. Så skriver du, det kan vi også. Så skriver du, hvor godt, Monique. Hvornår kan du? Så skriver du, efter næste uge. Så skriver han, ja, lad os det. Og så er der ikke blevet gjort noget mere. Jo, han skrev på Insta. Mødtes I? Nej. Nå, det kan være en god samtale starter så, boys. Hvad siger du? Jamen altså, det er en, som jeg faktisk valgte at mødes med. Skal vi lige se, hvad han har gjort rigtigt for at mødes med ham? Hvad gjorde han rigtigt? Okay. Findes der også et skatkort? Der er ingen hjælp, så skriver han. Så jeg skal bare bruge min stedsans. Så skriver du, jeg kan godt hjælpe dig på vej til en start ved at dukke op, men så må du selv klare resten. Aftale kl. 20 på onsdag på Pompette. Det er fandme også hårdt lige på. Ja. Du skriver, det lyder rigtig hyggeligt. Perfekt, vi ses der så. Okay. Altså, mødtes I? Ja, så mødtes vi. Hvordan gik det? Det gik rigtig godt. Det var mega hyggeligt. Der er en, der skriver her. Monique, hvis du skulle rejse på søndag, hvor skulle du så være hen og hvorfor? Og så dobbelttekster han lige med den samme besked. Spørgsmålet er, vil han faktisk invitere dig et sted hen på søndag så? Eller tror du bare, han skriver det bare for at få din interesse? Jeg tror bare, han skriver det. Det kunne være koldt af ham. Det kunne være benhårdt at skrive til en pige. Og invitere mig på ferie. Bare direkte nu på søndag. Hvor vil du hen? Vi kører. Ja, det kunne være og så bare nice. Gør det. Ja. Jeg kan faktisk huske, jeg engang. Jeg var på et fly, hvor jeg sad ved siden af to, som jeg kom til at tale med. Mm. Og det var deres første date.
Nej. Jo, det er rigtigt. Og vi begyndte sådan alle sammen at følge hinanden på Instagram og sådan noget, men det gik ikke. Altså, de blev ikke kærester. Nå. Det er da sådan en fed ting at, sådan at sige, sådan, yeah, hvor mødte hinanden henne? Hvor mødte hinanden henne? Lufthavnen. Så tog vi lige afsted. Du var til Alanya. Det er det bedste skruetrik, vi har indtil videre. Invitere en pige på en rejse, så skal det nok lykkes. Ja. Jeg skulle lige sige, hvad får folk ud af den video her? Hvad er det bedste, du skal skrive? Det er bare at invitere mig på en rejse. Nej, absolut ikke. Eller hvad? Drenge, jeg kan godt forstå, at I synes, piger er forvirrende. Og jeg synes, Nej. Det er nogle fede beskeder, I skriver. Det mener Nej, jeg synes, har sagt, at jeg synes, det er nice. Men der er også nogen, der skriver det, som du så ikke svarer på. Ja, ja. Jeg forstår godt, det er svært, boys. 8.000 likes, så gør vi det, hvor Monique hun kigger alle mine beskeder igennem og alle mine Insta-DM's. Det kunne også være sjovt. Det kunne være lidt sjovt. Ja. 8.000 likes, mine damer og herrer, så gør vi det. Hvis du er på kanalen, subscribe til mig. Sidst men ikke mindst. Hey, man er dejlig. Vi ses. Hey. Fornøjelse, man. Jeg skal pisse.